Jeg hedder Mikkel, og jeg er til daglig badmintontræner her i Værløse. Jeg står her med en gripfixer. Det er sådan, at jeg har været rigtig meget med ind over processen lige med Morten, som er opfinderen af det her, er træner sammen med mig her i Værløse. Og jeg har været med helt fra den fyldte hele hånden til nu det færdige produkt her. Min egen oplevelse med det er faktisk, at det er enormt effektivt, og at særligt det her med, at man har en gadget, som ungerne synes er sjov at lege med, og man kan udfordre sig selv på, holder jeg nu rigtigt? Udover det er sjovt, så er den også med til at fremme udvikling. Så jeg synes bestemt, at den er noget værd. Nu har jeg været med igennem de forskellige prototyper, der har været her, og er meget enig i det outcome, vi er endt ud med. Så jeg vil meget gerne give de varmeste anbefalinger herfra.